Bokluk er et anderledes boligkoncept, der tager udgangspunkt i almindelige menneskers ønske om drømme og lys og plads i trygge omgivelser, hvor hele familien kan bo og trives og alligevel have penge til overs. Derfor er Skanska og IKEA gået sammen om Bokluk og udvikler boliger med kloge, standardiserede løsninger, som effektivt udnytter arealet og tilbyder materialer af høj kvalitet og et velplanlagt udendørsmiljø. Det är byggt och det är en plats i Malmö liksom, lite längre ut och det är lite långa områden och sånt. Det är många barn som är här också så det leker tillsammans och så. Vi har planterat lite grejer, rhubarber, jordgubbar och så, potatis och vinbär. Well, you don't pull them all out, yeah? Well, we can have those for tea tonight, can't we? Eh? Yeah. Jag har flyttat ifrån villa hit och jag trivs bra här. Jag har inte så stor lägenhet men det räcker för mig. Nu bor jag ju på markplan och det är ju jätteskönt. Man går liksom ut, man känner sig fri. Man bor liksom inte i hyreshus i vanlig mening liksom, utan det är... Ja. Bokluk sælges via IKEA. Via avisannoncer indbydes interesserede til IKEAs varehus. Der kan de stifte nærmere bekendtskab med aktuelle byggeprojekter i regionen og melde deres interesse. Jeg synes jo, at det er andelsbolig, og det er billigt i forhold til at gå ud og købe en bolig. Det er en god start, når man ikke er inde i boligmarkedet. Sådan vupti. Og priserne i Danmark er eksploderet voldsomt for at gå ud og købe noget. Så det er jo suverænt. Det kom på et tørt sted. Bokluk er en komplet bolig. Boligområderne er nøje gennemtænkt og placeret sådan, at man let skal kunne møde sine naboer og lære dem at kende. På den måde skabes der grobund for trygge omgivelser for alle beboere, store som små. Det er jo veldig mye lys, og det er jo solrigt hele tiden, pluss veldig fine utsikter. Og så ligger jo det veldig fint i terrenget her med mye naturområder og sånne ting. Så det er jo veldig fint når jeg er hjemme og kan gå på tur og sånne ting. Bokluks varemærke garanterer kvalitet og professionalisme i alle led, lige fra udnyttelse af grunden til indretning. Alle dele af processen er lige vigtige, og alle de involverede parter er ansvarlige for, at omkostningerne holdes nede. En af forudsætningerne for, at det skal lykkes, er at få adgang til byggegrunde til en lav pris. Ved at sælge grunde til Bokluk er man med til at give almindelige mennesker med små tegnebøger mulighed for at bo i moderne, nyopførte boliger i trygge omgivelser.